Ja, det siger du. Ja. Men snakker meget om at hvis man bliver vegetar, så mangler man B12 til det røde. Man snakker meget om, at hvis man bliver fuldtidsvegetar, så kommer man til at mangle B-vitamin eller B12-vitamin. Ja, men altså det kan jo også, det findes jo også i, det skabes jo egentlig i ens mave-tarmkanal. Okay. Fordi hvis man har de rette faktorer i sin mave-tarmkanal, og man har jo fundet ud af, at mave-tarmkanalen er jo et økosystem, så at lægerne de er ved at gå bagover af forundring. Fordi man tror jo bare, det er sådan en kanal, man kommer ligesom en kloak, og så kommer det ind, og så kommer det ud, og sådan er det jo slet ikke. Det er jo simpelthen så fantastisk, hvad det er, at bakterier, der skal danne og kan være sygdomsbefordrende og helbredende, hvis at de har den rette balance. Og B12 er et vitamin, der dannes af to faktorer i mave-tarmkanalen. En ekstensiv og intensiv faktor danner det der B12-vitamin. Og hvis det fungerer, så er der ingen problemer. Så, og jeg har været vegetar i mange, mange år, og jeg tager en vitaminpille, men jeg tager ikke noget specielt B12-vitamin. Det gør jeg ikke. Okay. Og jeg har ikke... det er 40 år eller sådan noget. Ja. Så det tror jeg ikke på, det der. Ja, for du ser jo rigtig sund ud. Ja, tak. Så, men altså, jeg vil jo ikke sige, hvordan. Man kan jo godt have nogle ubalancer i sit system, som kan være årsag til, at man udvikler den der, det hedder pernicious anemi, hvor man har den der B12 anemi. Men der kan man jo så få det tilført. Altså, at min grund til at spørge er, fordi at, det er først for en måned siden, jeg blev fuldt vegetar. Ja. Så at jeg var meget interesseret i B-vitamin, som man læser så meget om. Ja. Jeg synes også, at alt er jo en overgang, ja. og derfor kan man, det kunne da godt være, at det er klogt af dig at tage et tilskud. Fordi nu skal du i en overgangsfase, ja. Ikke også? Jo. Og så kan det jo godt være, at dine organer og dine mikroorganismer ikke er helt med på, hvad er det, der sker her. Så ja. Det skal man jo også lige tænke lige på, at det kan være en overgang. Der går lang tid, før symptomerne viser sig. Ja. Ejner. Ja, det er med hensyn til Martinis holdning til dem, der spiser kød. Nu kan vi jo se, hvordan selv inden for vegetarer er der nogle fanatiske og krigeriske vegetarer, som overfalder slagter. Ja, det er jo rigtig dårligt. Det er jo rigtigt. Det er jo ikke på den måde. Nej, det er det ikke. Og Martinus var jo også tolerant. Og det skal vi jo være. Ja, ja. Man skal ikke fordømme, altså for det er jo folks eget ansvar, kan man sige, men det er også deres egen valg. Og hvis man ikke synes, at det er noget, man... Der kan være sociale ting, og der kan være ting, som gør, at det synes man ikke, man kan nænde over for ens familie, at man hele tiden skal have speciel mad og sådan noget. Der er mange faktorer i det, og det er jo alt efter, hvordan man takler det. Men en ting er i hvert fald sikker, man skal ikke være fundamentalistisk vegetar, og man skal ikke prøve at sige til andre, at man synes, at det ikke er i orden, de spiser kød. Og man skal ikke diskutere det, når man... Jeg siger, jeg har faktisk ikke rigtig lyst til at diskutere det, hvis der er nogen, der spørger, hvorfor du ikke spiser kød. Men det har jeg sådan valgt, og det er jo ikke fordi, at jeg skal bestemme, hvad andre de spiser. Men jeg spørger heller ikke efter, hvad er det, du har på din tallerken, vel? Så derfor skal man være meget forsigtig med at fordømme nogen som helst. Og det er jo ligesom de dyreretsaktivister, der lukker mink ud i naturen til stor skade for fugle, og det er jo heller ikke, det er jo heller ikke i orden at gøre på den måde. Så det er jo rigtig egentlig. Det skal man. Det tror jeg, vi tager hans først. Ja, ja. Det er bare... Kammer, du nævner luft som vores vigtigste ernæring. Ja, i hvert fald en del af vores ernæring. Ja, hvis vi lige tager den materielt set, så er det 12 kilo luft, vi hver især bytter, hvis du tog det ud og komprimeret der vejer et døgns forbrug, så er det 12 kilo, eller deromkring. Det næstvigtigste har du slet ikke nævnt, og det er vand. 2 kilo. Ja, ja, det er rigtigt. Og fast føde, kan vi så sige, måske et kilos penge, eller hvor meget man nu får ned, hvor en meget stor del, især for vegetarer, er vandelement også. Ja. Så vi er altså nede på, at
i vores udviklingshistorie, siden vi blev hjælpebaseret, at det er blevet langt, langt den fineste og vigtigste føde. Men det hørte vi også lidt i filmen i går. Ja, den så jeg desværre ikke. Nå, der er virkelig at vide, hvor meget vand man indeholder. Der er ikke ret meget tørstof tilbage. Ja, jeg ved også, at Grænter blev nævnt, og jeg var den, der i anden omgang førte Grænter ind på det danske marked, og det har jeg nogle andre kommentarer til, da jeg har forladt, det skal jeg tilføje. Eller løb min vej. Så det er, og vand, jeg vil hellere, hvis jeg lige må have lov at sige, at Martin Chaplin, engelsk forsker, skrev på sin hjemmeside i gamle dage, at det er bemærkelsesværdigt, at vand er det mest udforskede stof på jorden, og samtidig det mindst forståede. Og der vil jeg heldigvis få hjælp, men jeg kan sige til jer, at omkring 2 liter vand om dagen er det, vi bør tage. Og der er dyngere energi i vand, skal jeg også sige. Ja. Men der er, og hele vores krop, de der 70-80%, som udgør vand, har brug for den permanente fornyelse af rent vand. Og overtroen i videnskaben blev til, at jeg har set det for et par uger siden, at kaffe, vand og, eller alt, når der er væske, det er godt nok saftet vand. Det er det ikke. Det er vand. Vand. Jamen, det er rigtigt, men der er alt balance, som Conny siger, at, fordi der har jo også været meget med, at man skulle drikke virkelig meget vand. Og der er mennesker, der går med en vandflaske og drikker vand, og ja, og der er faktisk nogen, der har overhydreret sig, så at hjernen den begynder at svulme op, fordi at der er jo en natrium-saltbalance i vores krop, og den kan jo ikke, man kan jo ikke udvaske alle de der salte, kroppen den har brug for at være i balance, så får man jo det, der hedder ødemer, hvor væsken den trænger ud op i hjernen, og der er folk, der bliver indlagt med sådan noget. Nu skal vi ikke cannabis af, fordi det er virkelig et rodebutik af alle mulige forskellige informationer. Men den misforståelse, der er omkring salt, at vi kan få, og det kan vi bestemt få for meget salt, alt kan få dødelig dosis salt af 30 gram. Det er jo også en dosis, der er dødelig for kokain, hvis der er nogen, der er interesseret. Eller misset for det. Men så for meget eller for lidt af alt. Ja, ja. Men vi skal være meget opmærksomme på vores saltbalance, og især i de her tider, hvor vi sveder meget, der skal salt til, fordi vi spiller salt. Ja. Men det der, vi har jo en intelligent krop. Men altså, Karma, det der med at drikke for meget vand, det er meget svært. Og så skal jeg sige til dem, der siger, at så skal vi på toilettet hele tiden, at blæren er en muskel. Ja, der skal man. Den kan jo trænes op. Den kan trænes op. Du kan ikke trække vand ud af luften. Det gør vi også. Ja. Det er en væsentlig ting. Jo. Hvad siger du? Nej, jeg vil bare sige, at kødspisere får også B12-mangel. Der bliver sagt heroppe, at kødspisere får også B12-mangel. Ja, ja, det er jo en gammel sygdom. Så har man lige kastet sig over B12-mangel. Ja, må vi tage Jan først? Ja, altså, men det var bare til en kommentar med de der vrede vegetarer. at jeg mener, Martinus har sagt, at han ville hellere være sammen med en glad kødspiser end en sur vegetar. Ja, det er rigtigt, og det synes jeg også er rigtig godt. God indstilling. Meget god indstilling. Ja, det er det, ja. Og det er jo et udviklingsforløb. Ja. Det er jo kulturbestemt, ja. Nej, oplagt et af de problemer, vi har i dag, det er, at den planteernæring, vi får, har til rådighed, er voldsomt forringet i forhold til tidligere. Jamen, det er jo sådan noget at vælge, hvad man økologisk og det er efterligninger af den plante, det egentlig kunne være, med alle mulige træk og hormoner og dutbitter, der er kulskødning. Ja. Så det, jeg bare kan sige generelt, er, at vi skal virkelig prøve at købe økologisk, det er i hvert fald kun for tyndet galskab. Ja, men det er jo et spørgsmål om viden og udvikling. Det er det. Ja, men altså, er det mindst onde, så kan man jo det er det, jeg prøver at pege på. Købe det, man skal have nede i brugt. Ja. Ja, den sorte cirkel, du har deroppe på det maven, ja. Det er ligesom den mangler deroppe i det sidste. Jamen fordi det er jo fordi, der er ikke de der affaldsstoffer. Jo, det er der jo fra de der pesticider, som Hans lige nævner. Ja, ja, men de var, dem har Martinus ikke lige tænkt på. Nej, det er jo ikke tænkt på. Ja, det er jo ikke tænkt på.
fuldstændig overhånd med de pesticider her. Ja, men altså, det er jo rent teoretisk det her. Altså, måske om 50 år, så passer den. Ja, det kan man jo håbe, ikke? Ja. Det du sagde der med immunforsvaret, når der var nogen, der fik transplantationer af organer, så bliver immunforsvaret svækket. Ja. Dem, der får de der nye hjerteklapper af plastik og kunstige knæ og hofter og det der, det går også ud over immunforsvaret, gør det ikke? Nej, fordi det er en anden medicinering. De skal have en medicinering, der gør, at der ikke dannes blodpropper omkring, når blodforsyningen de kan blive stoppet, så kan de koagulere. Så de får nogle blodforsyninger. Så det er slet ikke, det er en helt anden medicin. Altså det har altså også, det kan også være farligere. Men altså det er for, at når der sidder sådan en fremmedlemme inde i hjertet, så når blodet bliver pumpet igen, så kan det jo ligesom stoppe ved de der fremmedlemmer, og så danner sig nogle blodpropper, som så kommer op i hjernen eller ud i lungerne. Og det er derfor, at så får man en blodfortyndende medicin. Og det har ikke noget med immunforsvar at gøre. Det er jo rent som infektion og påvirkning af bakterierne. Ja. Så kommer jeg tilbage til det der med transplantation. Og jeg har mødt en fyr, som to gange, fordi nyrer, de kan kun holde x antal tid år. Så han havde været udsat for to gange. Og det, man skal tænke på, som naturvidenskaben ikke ved noget om, det er, at den ånd, som man har fået nyren fra hans vedkommende, den kom ind i ham, så han måtte have hjælp til at få den ånd ud, og det gjorde de begge gange. Altså, det var virkelig svært for ham. Og sådan noget, det ved man ikke noget om inden for lægeverden eller den der. Så det er også en faktor, man skal have med, når man gerne vil... Så vi kan jo sige, hvis vi vil være... Så kan vi sige, at vi er nogle rene sjæle, så de kan. Men enkeltsindsynet, han var lige ved at blive alkoholiseret, fordi der var en alkoholiseret en, der var. Han havde virkelig problemer med den transplantation, han havde fået med 5.000 sig. Martino siger jo, at det er faktisk lettere at få en ny organisme ved at forlade den fysiske verden, så blive genfødt, og så få en ny organisme at starte med. Og det er nok også et bedre valg, men det har man jo ikke rigtig lige sat for i dag. Blodtransfusion, det er noget af det samme også. Det synes jeg ikke, man kan sige helt. Det kan man ikke, for det er jo ikke. Det er jo små væsener, der er i blodet. Men der har man jo, altså, der kan man virkelig redde mange mennesker ved at give en blodtransfusion, hvor at de også godt kan bruge det blod, indtil at de ligesom bliver restitueret til at kan fortsætte deres liv igen. Jeg har selv fået blodtransfusion, og jeg ved da ikke, hvor jeg var, hvis ikke jeg har fået den. Så er hver var et andet sted. Men der må komme noget med på en anden måde. Det gør det da også. Og den fantastiske læge på Humlegården, som var 30 år foran de læger, der er nu i dag, han sagde, at ja, Jehovas vidner, de har jo lidt ret der. Så hvis jeg selv skulle have en blodtransfusion, så skulle det være fra en bankrøver. Jamen, jeg tror, jeg fik fra en sportsmand. Jeg fik en masse energi. Må jeg lige sige noget først? Jeg talte med en professor, jeg arbejder en del nede i Tjekkiet blandt andet, der talte jeg tilfældigvis med en professor fra Prags Universitet, der havde med blodtransfusion at gøre. Og han sagde, at han havde konstateret, at det påvirkede folk, om der kom blod på trænet fra deprimerede folk over i folk, eller fra glade folk. Det kunne han se forskel på. Ja. Men det er selvfølgelig bare noget midlertidigt. Ja, det kommer, går vel væk igen. Martinus siger jo, at han følte stor velvære ved at modtage blodtransfusion. Ja. Han har sikkert fået sig en glæde, ikke? Ja, det har han sikkert fået. Det med blodtransfusion, så bliver jeg supplere med Jan. Altså det er jo simpelthen, at i forhold til en organ, det er jo en fast enhed, men blodet, det er i løbet af x antal tid, år, så er det jo fuldstændig ude af ens system, fordi at den har kun den korte tid i forhold til et organ. Så på den måde, at vil blodet aldrig give de samme. Det kan være en overgangsperiode selvfølgelig, alt efter hvad det er for en energi, vi får ind i os, og hvor medtagelige vi er for den. Så derfor er der den forskel. Jamen, organerne skifter jo også, altså mikrocellerne i en organ. Selve jeget i organet, det tiltrækker jo også. Yes. Og det er jo også det, der gør, om man er syg eller man er rask. Det er det, i ånden kan komme til. Og hvad er det, man tiltrækker? Ja.
Så de har jo også en udskiftning. Ja. Hvordan viser det sig, hvis vi mangler B12? Det er jo egentlig en blodmangel, fordi der er nogle faktorer i blodet, man mangler. Så man bliver jo sådan et træt og syg, og man får faktisk kvidt og hår, kan jeg huske en gang læse af, men det passer altså ikke. Men han kunne, da jeg var elev på medicinsk afdeling, det havde vi en overlæge, han kunne faktisk stille en diagnose bare ved at så lige at gennemgå en patient, og så kunne han sige, det er det, patienten fejler. Og det var nemlig blandt andet, synes jeg var helt fantastisk, at han kunne se det med sit kliniske blik. Og så er det jo B12 hver anden dag. Ja, det er der nogen, der med. Ja. Det får jeg gennem lægen. Ja, ja, men det er... Men jeg ved ikke, om jeg mangler det. Ja, du må have haft nogle symptomer på det. Der er nogen, der siger det. Undskyld. Ja, undskyld. Nej, må jeg lige sige noget kort først? Ja. B12, der er også nogen, der skriver meget om, at det er, fordi vi vasker gulerødderne og alle frugterne alt for meget. Vi skyller alt jord af. Altså, vi skralder det helt vildt. Vi lader det være lidt naturligt, fordi det er lidt med tarmfloren, så bliver B12 bibeholdt. Så vi står alt for meget hjælpe at få det hele væk. Jeg vil lige tilføje, at ærnernes rødder, der er meget B12 i. Undskyld. Rødderne fra ærter. Rødderne fra ærter. Det gør, at man får noget B12. Okay. Rødderne fra ærter. Hans. Jeg vil lige nævne, eller sige, den samme opmærksomhed, eller observation, jeg selv har gjort og bekræftet af indiske, ayurvediske læger. Lidt højere, Hans. At din læge, du var imponeret af, har givetvis i tidligere liv haft lægegærningen eller den opmærksomhed, så han nu er længere fra, eller rettere, eller Mozart, for den sags skyld. Nogle læger kan jo ganske enkelt kigge på en patient, ved allerede, hvad de fejler, inden de sætter sig i stolen. Han har lært det i tidligere liv. Ja, det er sikkert. Det er sådan en fakker. Ja. Karen, du snakker om køls betydning. Du snakker om køls betydning i ernæringen, og så snakker du om tarmfloren. Jeg kunne godt tænke mig, at du kom lidt ind på om den øvrige ernæring. Fordi den der tarmflor, den er afhængig af, hvad vi ellers hælder dernede. Det er jo ikke kun et spørgsmål om køls. Nej. Ja, det kunne være, hvis man hælder bare alkohol, eller nu skal jeg ikke give det, men... Altså, som Martinus han så klogt skriver i livets bog, det her det er ikke en opskrift, og det er ikke en anvisning på vitaminer og mineraler, fordi det er der så meget, det klarer forskerne at finde ud af. Så, og det er jo meget svært at sige, hvad er det her, det er grundprincipperne for den ideelle føde, men det kan være meget individuelt, hvor man er selv, og hvad man har brug for. Og det tør jeg ikke at gå ind og skal rådgive nogen om. Det vil jeg ikke. Så, nej. Anne? Jamen i øjeblikket udgives der jo tonsvis af bøger netop om mavetarm. Ja, om mavetarmfloren, ja. Og der er også en læge, der udvikler det, han kalder sådan en grøn energidrik, som er grønne planter, spinat og broccoli og avocado og sådan noget, han blender, og så drikker han det hver morgen, ja. Og så fejler man ikke noget. Og sådan er der mange gode opskrifter, man kan afbryde, hvis man vil. Når man skal spise noget, så er det bedst bare at spise én bestemt ting til dette måltid, og intet andet. Sådan som Mads Dassenand folk, de blander kun tre ting. Ser noget fint mad her og der, så er der alle mulige ting blandet sammen, og det er bare ikke godt. Hvis nogen, der er nogen, der spiser noget kød, og der mangler det, ja, jeg spiser også meget salat, siger de, sammen med. Men det betyder ingenting med det salat, de spiser der. For maven, den er så klog, at den skal jo fortære tingene, og den tager sig af kødet, og så får den ingen næring fra det andet. Man skal spise et bestemt ting, så det bedste det er, at man spiser kød nu, og så den næste måltid, der spiser man så noget frugt, og det tredje måltid på dagen eller næste dag, det er så noget grønt. Det er det bedste, man kan gøre. Det kan maven nemlig finde ud af. Fordi hvis man skal tapetere den væg der, og så man blander det hele sammen, både tapetklister og det der til at rense af, i en stor spand, så er man da forvirret, og det bliver maven også. Så spis kun én ting ad gangen. Jamen, det står faktisk også i den ideelle føde, at vi blander mange ting sammen, og den
op i de på vej ind i de rigtige mennesker. Der vil ernæringen blive meget, meget forenklet, og det vil ikke blive alle de der sådan trendy retter, som man er meget sådan beundrer meget i dag. Det vil fuldstændig forsvinde. Ja. Så det... Ja, altså nu med det der med at hvad vi spiser på den måde, det er sådan, som jeg har forstået det, så for i vores mundhule, det der, når vi tykker frugt godt, så bliver de fordøjet der. Og i vores mave, det er der, vi fordøjer kød og helt animalske produkter. Og i vores tarme, det er der, hvor vi fordøjer alt, hvad der hedder kulhydrater. Så derfor så er det vigtigt, at man heller ikke spiser kulhydrater sammen med proteiner. Så det skal man også holde hver for sig for at supplere. Så der er virkelig nogle ting, som er vigtige for at, og det samme med frugt, som skal være i mundhulen, skal man også helst spise for sig selv. Nogle mener, at det er bedst morgen og formiddag med frugt, og så kan man spise de lidt grovere midt på dagen, og så spise noget lettere om aftenen. Men de bliver fordøjet forskellige steder. Så er en af Rudolf Steiner, som jeg synes er morsom. Altså, hvis man skal til eksamen, så skal man ikke spise kartofler, for de bliver fordøjet i hjernen. Sådan er der forskellige fordøjelsessteder. Så hvis man vil spise de forskellige ting til samme måltid, så kunne man spise salaten først, så den ligesom blev fordøjet, inden man spiste kødet. Og så kan man måske slutte af med kulhydraten, hvis man vil have det, når man er færdig med at fordøje det. Så man ligesom... kan sige, så hygger man sig med det måltid. Og vi kan jo godt lide at spise måltid i lang tid, så vi kan hygge os med. Så kan man bedre klare det i et måltid, men forenkle sig for nu. Så det var nogle af de ting, som jeg i hvert fald har undersøgt en masse om. Der er mange teorier, og ja. Det er jo sådan lidt, så er der en periode, hvor der kommer nogle tre teorier om, for eksempel at hvad var den hed, Fit for Life, der skulle man jo tage alt frugt om morgenen, og så går der 5 år, og så er der en anden teori. Så det er jo noget med, at man selv tænker, at passer det godt til mig, det her? Er det noget, jeg synes, at jeg har det godt med, at det passer til mit liv? Så det er jo det, der egentlig afgør, hvad er det, man vælger. Så det er jo meget forskelligt, alt efter hvem man er. Så, og hvad man bliver tiltrukket af. Lars? Jamen, er det ikke noget med, sådan i starten, når man er vegetar, sådan, at det er meget rødfrugter? Altså, det er de ting, der gror under jorden, de grovere... grøntsager, og så længere hen ad vejen, så er det lidt over jorden. Nej, altså man kan sige, at det er godt at få lidt under jorden og over jorden, altså at man ligesom får begge komponenter af grøntsager. Men det er jo det kan man jo læse sig frem til, hvad synes man egentlig, at der er rigtigt for mig, fordi at det vil være meget forskelligt. Og der kommer hele tiden ny viden omkring det her forhold. Jeg mener bare, at Mathias har udtalt det. Jamen det vil jeg ikke afvise overhovedet, nej. Så der er mange gode råd, man kan få, ja. Jeg tror lige, vi tager Hans før kunde. Jeg vil gerne tilbyde jer Edgar Cayce, som jeg har nævnt før, har en diætkostplan, som giver de så gode retningslinjer, jeg har brugt den i 30 år, og på trods af, at til tider meget udsvævet, om vi lige må overleve. Om det så er det eller ej, det ved jeg ikke. Men der ligger i hvert fald nogle ting at tage stilling til, og så skal jeg sige, at hver især individuelt, også i dette felt, ejer vi der er helt specifikt på, at hver enkelt menneske har en kost, der passer til det menneske. Og et stort system for det, og det gamle udtryk med den ene stød, den andens brød, har ikke alene noget at gøre med penge og udnyttelse. Jeg er ikke i tvivl om, at det er folkevisdom, som har sagt, at det, der er godt for den ene, godt kan være meget dårligt for den anden. Så det er noget med at lytte efter i sig selv. Jamen, og så er der alligevel, kan jeg sige, den her meget nemme diætoversigt med nogle bløffende oplysninger ved siden af, som jeg har haft, mens madpyramiden er tumlet rundt. Og jeg kan så sige, at videnskaben efterhånden, som de absolut bliver klogere, har passet mere og mere ind i forhold til de informationer, vi har fra Cayce. Ja. Omkring blomster eller grøntsager, siger han, for hver rodfrugt skal du spise 2-3 frugter for over jorden til samme måltid. Glem ikke farverne. Husk de gule. Så i virkeligheden er der tale om en variation. Vi får lidt af det fra det, lidt af det fra det. Og sådan er planteverdenen jo indrettet.
og det kan vi sagtens tage som plante. Han siger også, nul krigs, så han bliver jo jøder og islam ret, som vi også tidligere har haft i kristendommen. Og så siger han, hvis du skal spise oksekød, og det er Guds eget kødland, han snakker om, det er 1945, spørg din læge, og det er næppe besværet ved at gå til læge for at høre, om man kan spise en bøf. Ja. Det er nu fordi, at du sagde det der med over jorden og under jorden, hvis vi spiser. Men sådan som jeg har set en tegning i sin tid, der var det sådan, at det, der var under jorden, det var godt for hovedet, og det, der var over jorden, bladene for eksempel, det var godt for fødderne, for jordforbindelsen. Og så er der det mellemste. Men der findes en måde, hvor vi alle sammen kan, fordi vi netop er individuelt, og det vil jeg give til hver tid ret, for jeg selv holdt foredrag, hvor jeg tænkte, kan man overhovedet det? Ja, for man kan spørge sig selv via kinesiologi, om det er noget, der er godt for en, fordi at der findes jo blodtypekost, der findes de der actins til kødspiserne, og der findes jo alverdens ting, som jeg har prøvet på at studere lidt. Og det er virkelig en jungle at komme igennem. Men man kan spørge sig selv ganske enkelt via kinesiologi, er det her godt for mig? Og så enkelt, så på den måde kan alle finde ud af, jeg spiser det, som er vist rigtigt for mig, og så er den historie længere. Jeg vil til hver tid gerne lære jer, hvordan man gør det selv, så man ikke behøver at have en til at hjælpe sig. Så bare kom og spørg, hvis der er nogen, der er interesseret. Ja. Fint. Så vil jeg lige sige noget kort. Der var her for et år siden, eller halvanden, der kommet fra USA, ham der Anthony Williams, den medicinske seer. Jeg ved, der flere herinde, der spiser efter den. Jeg gør det også selv. Og det, han siger jo rigtig mange, at han har fra over 4 år kunne scanne folk, bare kunne se på bunden. Men han siger jo rigtig mange ting, og han går også tilbage til, i hans anden bog, De Fire Hellige Frugter, han går faktisk helt tilbage til Mosebogen, der siger Gud jo, hvad vi vil spise. Han ligner det jo op til Abraham, eller hvem der skal høre det. Ja, han siger jo simpelthen, hvad vi må spise, det er jo det der, vi snakker om. Og der går han jo meget ind på, for han siger, at brød er meget problematisk i dag, fordi der er så meget i det, og han anbefaler frugter og smoothies, for eksempel om morgenen, rigtig meget. Det er ret, ret revolutionerende, og han går op, han slagter rigtig mange hellige køer. Altså alt det der, altså, for eksempel det der med, at vi må slet ikke spise frugt, det er jo simpelthen også blevet mantra. Frugt, det giver masser af sukker, og det er slet ikke godt for os. Han siger, vås og røve. Det er slet ikke høre på. Selvfølgelig må man spise frugt. Naturen er fuld med frugt. Bare spis det. Og der er mange folk, der på grund af folk, der har taget blodtypekosten til sig. Der står en hel masse, at du må ditten og datten og dutten, hvis du er A, B og C osv. Og noget og alt der. Men han gør op med mange af de ting. Og jeg har prøvet af i 1,5 år. Det virker vældig godt. Han har en udrejsningskur, der er helt simpel. 28 dage. Spis alt, hvad du vil. Behold dig til frugt og grønt og blandt det i en vis kombination. Det er meget simpelt. Man taber sig også på den. Jeg tabte mig faktisk 7 kroner, der siger til Helge, er det en slankekur, du satte mig på? Nej, det er sgu en udrensningskur. Men du tabte dig samtidig med, at du blev udrenset. Og jeg kunne simpelthen mærke det rent, fordi jeg var sådan en klog kone, der siger, at din lever er alle rød. Og så et år efter, altså hun mente, der var lidt for meget udrensning. Og så skete jeg på den, jeg kunne simpelthen mærke, at det var presset lidt her en gang imellem. Og efter jeg gjorde det, så kunne jeg ikke mærke det mere. Det var tydeligt. Jeg kunne tydeligt mærke det selv, og det var godt for mig selv. Jeg betragter Anthony Williams som den største gave til os, som jeg har fået nu, hvor den er så stor. Lidt højere. Og der vil jeg så lige pege på at tillade mig, at han i sit beskrivelse af sit eget fænomen, som jo er mindbrain, eller ja, flow, refererer til 2 personer, som han selv, eller han vil relatere til som lignende fænomener som han selv. Den ene kender I formentlig også, Peter Pio. Og den anden person, han nævner, er Edgar Cayce. Han har en voldsomt meget større videmængde, Edgar Cayce, end Anthony har. Men Anthony, han giver opskrifter, og vi ser frem til det kommende værk, han har. Samtidig påpeger han, undskyld, jeg lige siger det, Epstein-Barr-virusen som en ikke forstået sygdom, som rigtig mange af os her også vil have. 70-80% af menneskets befolkning. Og det er en virus, som optræder på alle mulige skægge måder. Eller ikke skægge, men ja, whatever. Men den medicinske seer, der, og de er kommet meget hurtigt i en meget god dansk oversættelse. Det er vældig god bog.
Anthony Williams, med W. Williams, Anthony Williams, og den medicinske serie hedder den første bog, og den anden, det er nærmest en klogebog, altså hvor han siger, hvor han giver opskrifter, ikke? Vi kan tale om det i pausen, med Anthony Williams, den medicinske serie. Han er også meget på nettet, han giver forklaringer på med videofilm, det er meget interessant. Medical Medium. Medical Medium hedder den oprindeligt på engelsk. Meget interessant. Og det virker helt, det virker ægte nok. Det er jeg tænker mig at sige igen, altså en gave til at sige. Ja, det tænker jeg også. Det er virkelig åndelig god. Sprog. Der er ikke nogen slinger, det er sådan. Det er spot on, og det er jo det er, når man læser den bog, så bliver jeg blev så påvirket. Vi tog i sommerhuset i Sverige, næsten to dage, læste de kæmpe fra ene til anden. Jeg blev så påvirket af den, så jeg havde omgående lyst til at føle rådene. Og det er fordi, det er jo åndeligt. Ligesom, når man læser Martinus, så har du omgående lyst til at gøre det der, så meget du kan. Og det er på samme måde, derfor er det meget åndeligt, det han skriver. Og han er meget lægelig også. Tænk på, hvor forhåndelig forsøg det er, at de sender den bedste ernæringsrådgiver, man kan drømme, at jeg kan kunne se overhovedet i nyere tid, som samtidig giver nogle fantastiske opskrifter, der smager skide godt, og man så at sige, i spiseøjeblikket kan mærke, det er det sgu rigtigt. Og der er masser af farvebilleder i bogen, så det bliver man for lyst til at lave det. Ja. Så er det lige. Skal vi? Jeg tror, vi skal give Karma nogle klar.